YouTube-venner. Tak fordi I deler og liker vores side så meget, som I gør. Vi får lagt en del op på vores side, og kan se, at det bliver delt rigtig, rigtig meget. Det er vi rigtig glade for, og vi vil fremover også lægge meget mere op. Jeg vil lige hurtigt fortælle lidt om vores forgangne år 2015. Vi har haft rigtig mange opgaver i 2015. Rigtig mange udfordringer har vi også haft. For lige at gøre det kort her lige i slutdagen, så har vi jo lige haft et stort snevejr, som vi ikke var helt så forberedt på, som vi kunne have været. Alle vores maskiner er først lige her 3 uger efter blevet rettet op igen, blevet samlet, plove, der har været knækket osv. er blevet repareret igen. Vi håber naturligvis på i 2016 at få noget mere sne. Bare lige for at gøre det ganske kort, ønsker Sten og jeg et rigtig godt nytår, god jul, og pas på jer selv derude, og vi håber på at få masser af nye opgaver i 2016.